Jamen, så skal jeg lige have mig stå, så jeg kigger på kameraet. Hvad skal vi lave? Hælde vand i. Ja. Helt op til kanten. Hvor meget vand skal der i? Op til toppen. Mhm. Papir. Ja. Og hvad går forsøget ud på? Hvad? Hvad går forsøget ud på? At der ikke skal vand ud af. Ud, altså når jeg vender den om. Så vi er ude på at vende glasset rundt, hvor vandet det ryger ud. Ja. Kan du sige det? Hvad går det ud på? At vandet ikke skal ud. Ja, når du vender det på hovedet. Ja. Kan du sige det i en sætning? Kan du fortælle mig i en sætning, det vil jeg snakke om? Nej. Det er det, du skal øve dig i. Nej. Nå. Hvor mange skal der på? 5, 7. Nu har jeg 5. 6. Og 7, tror jeg. Jeg tror ikke, nok, det er nok. 8. 9. 9. Og så 10. Jeg tror, det er nok. Det ved jeg ikke. Ja, Wow! jeg lige det her af. Ja. Nå. Sejt. Mm. Ja. Skal jeg slukke den? Ja.